Det her er Magnet Zero, som er en meget, meget sjov, simpel lille ting, som jeg kan prøve at vise. Det er et trick med en Sharpie, så hvis du alligevel går rundt med sådan en, er det her meget praktisk. Tag låget af og lægger en mønt ovenpå der og stiller et glas henover, så jeg ikke kan røre ved noget af det. Og nu under min kontrol kan jeg få mønten til at vælte. Sådan. Og det er ligesom det, de siger, jeg er totalt isoleret. Du kan ikke gøre noget ved den. En ting, jeg legede lidt med, var at bruge hele Sharpien, så lægge mønten ovenpå, så du har noget at balancere tusen ovenpå. Igen træde væk. Det her er et lidt sjovere billede at bruge hele tusen, synes jeg. Igen under min kontrol får det hele til at vælte fra sig, og tusen ruller væk. Så du kan meget med det. Det har ikke noget med mønterne at gøre. Du kan bruge hvilken som helst mønt. Og hvis du ønsker det, så kan alt undersøges rigtig, rigtig nemt. At du kan mere eller mindre sådan der give det hele væk til undersøgelse, og der er ikke noget at finde, og det her er nu en rigtig Sharpie, du kan bruge til alle dine andre tricks med Sharpier.